Vi har læst romanen, som hedder Gud taler ud, som er skrevet i 2004 af Jens Blendstrup. Romanen Gud taler ud handler om en fader ved navn Uffe, som i romanen bliver omtalt Gud. Jens er Guds yngste søn. Han skriver om livet i familien og den specielle opfattelse af hans far, Gud. Romanen er bygget op på episoder, som er sket i Guds liv. Der er blandt andet fortalt ting om, at han drikker, slår en kat ihjel, låser konen inde, hjælper sine sønner ud af gæld med mere. Man følger også Guds kamp imod kræft. Jens Blendstrup er født i 1968 i Aarhus. Han er en dansk forfatter, dramatiker, skribent med mere. Han er kendt for at være en fjollet forfatter, såsom Nerlej og Pæksvingeri. Jens Blendstrup har en cand.mag i litteratur og historie på Odense Universitet, og han er i dag propagandaminister for tidsskriftet Øverste Kirurgiske. Han er også medlem af et band, som hedder Frodegruppen 40, hvor han er forsanger. Det er en dansk lyrikgruppe. Uffe, han bliver omtalt som Gud. Han er hovedpersonen. Han er skrevet til at være 54 år, side 35, som er i starten af novellen. Han har 4 sønner, hvor de 2 yngste er 6 og 8 år, som står på side 35. Han har en kone ved navn Gert Lillian. Han har også været læge med speciale inden for psykologi. I romanen får han kræft. Han kan godt lide filmen Cassiopeia, side 53, linje 4. Hans far bor på Præstø, side 25. Han er meget dominerende som person, og han ryger Kings cigaretter. Han har derudover et alkoholproblem, og det kan ses i, at mange af episoderne i teksten har en forbindelse til alkohol. For eksempel, der er intet som en indkøbsvogn med øl og 40 Kings, der kører over salt og døende sne på frysepunktet, som står på side 42. Han har også et problem med vreden. Blandt andet lader han frustrationer gå ud over hans børn og konen. Han slår deres kat Pusher ihjel, side 24. Katten hed Pusher og var en væmmelig slagsbror, som selv Vejes hunde var bange for. En gang var det en smuk hvid killing, men så blev den grim, og det måtte Gud jo sætte en stopper for, så han myrdede den med en brevkniv. Han stak og stak, men Pusher ville ikke dø, som står på side 24. Så han forsøger altså at dræbe katten. Betænksom. Han giver nemlig en del penge til SU-kontoret, og han tænker på, at hans børn skal have en god uddannelse. Det ser man blandt andet ved, at han betaler hans søns gæld, da han klarer sin uddannelse. Han går på pension i romanen også, side 41 står det på, og han har et ønske om at skrive en roman selv, som står på side 43, og det opleves også, at han snakker tysk, for eksempel Achtung, fändliche Luftfahrzeuge im Richtung Berlin werden niemals toleriert, side 34, og side 42, Arbeit macht frei, som er noget med undertrykkelse, og også lidt støtter det dominerende i hans personlighed. Og side 48 står der, at han køber sig en hundevalp, og hunden den er opkaldt efter en russisk general, som hedder Schenko, som står på side 49, som også igen bidrager til den dominerende personlighed. Ja, Gert Lillian, hun er Guds kone, og hun lever under en meget dominerende mand, som er Gud. Hun snakker angstsvensk. Det ses på side 48, hvor man hører om Gud, han er ved at komme hjem, og så Gert Lillian siger, Master den altså ud og kisser. Hun er meget bange for Gud, og så går hun også til fransk ind i Aarhus, som ses på side 42. Den starter i en medias res, altså vi har ingen præsentation, og så har vi brug af en tredel opbygning, hvor vi har en begyndelse, og så har vi en midte, og så har vi en slutning. Og vi har en lukket slutning også, hvor vi har en følelse af, at alt falder på plads, da han dør. Da han sådan set er roden til alle problemerne. Og den er kronologisk opbygget med flash forwards, hvor den sådan springer mellem fortællingerne. Altså den springer lidt i tid, den springer lidt fremad i tid. Og så følger den bølgemodellen, der er meget med mellemspil og med uddybende episoder. Og så har vi et nyt plot i hvert afsnit. Så er det en rammefortælling, hvor vi har flere historier inde i en central historie, eller et centralt plot. Så har vi, at den er delt meget op i afsnit, og vi har et nyt plot, som sagt, i hvert afsnit, og afsnittene de er meget korte generelt.
Romanen gør brug af meget direkte tale, såsom kommentarer og dialoger. Her er det mest dominerende kommentarer. Romanen gør også brug af fremmedsprog. Gud han gør brug af tysk, og Gert Lillian hun gør brug af svensk. Det er meget konkret sprog i romanen. Det er generelt lige til og let og forståeligt, og der er ikke så mange overordnede vendinger. Tonen i romanen er meget vred og alvorlig, i og med at Gud han er meget dominerende over for folk udadtil, og det ligger meget til historien, da det er generelt Guds dominerende sprog, der bringer tonen frem i romanen. Okay, handlingen den foregår langt tilbage, og det ser vi blandt andet ved, at den udspiller sig over lang tid med Guds alder. Og det var før det teknologiske tog over, som let afslørte tidsrammen. Det foregår i byen mellem helt normale huse, lidt gammeldags, og det foregår blandt gamle mennesker og lidt middelprægede mennesker. Det er en blanding af svensk og dansk og tysk, da vi har Gert Lillian, som er svensk, og så den danske kultur hovedsageligt, og så lidt tysk indover, da Gud nogle gange snakker tysk. Og så har vi et rimelig socialt lavt lag, fordi de ikke som sådan socialiserer sig. Gud han drikker sig meget fuld. Og så har vi et absurd univers, fordi at det kommer fra drengens synsvinkel, så det er lidt overdrevet også med Guds person. Romanen er en skønlitteratorisk roman, og det er den episke model, i og med at romanen er overvejende fiktiv, og forfatteren har delvist opdigtet historien. Der kan også argumenteres for, at romanen er en fortællende tekst, i og med opbygningen har konflikttrappen, altså hvor alt kaoset sker. Og så er der klimaksopbygning, i og med at igennem romanen bliver den mere og mere intens, og så sidst kommer problemløsningen med, at Gud går bort, altså Gud dør. Der er en hjemmeopbygning i romanen. Det er en tredjepersonsfortæller, og han kan dog se ind i folks tanker alligevel, kan vi se på side 43 linje 1, og det er en observerende fortæller selvfølgelig. Det er en upålidelig fortæller, da det er absurd og fortæller en seriøs, og fortæller den ikke i overensstemmelse med en virkelighed, vi kan forholde os til som modtager. Gud for eksempel, det er lidt svært at forholde os til, da det ikke er en del af vores som sådan virkelighed. Og så er det en fast synsvinkel. Under temaet har vi sagt psykolog og mental forstyrrer, i og med at Gud han er psykolog og skal prøve at tale folk fra sine problemer, sådan noget som lige kan styre selv. Og så Gud selv, han er alkoholiker, hvor han drikker meget, og han kan ikke styre sin vrede, og han har et rygningsproblem. Så man kan sige, at han er meget mod sit eget arbejde. Og så har vi også en glæde og vrede, fordi han har mange humørsvingninger, og det varierer meget med hans vredesudbrud, men nogle gange er han glad. Det ser vi blandt andet ved, at han betaler sin søns gæld. Og så har vi kærlighed og undertrykkelse, fordi han undertrykker sin familieagtigt, og han er meget dominerende. Men på den anden side, så elsker han dem også, som han giver udtryk for flere gange. Ja, så har vi hund og kat, som meget normalt er modsætning over for sig selv. Altså, på side 48 hører man Gud købe en hundevalg, og en hund den symboliserer trofasthed og loyalitet, og så på en måde, man kan sige, at Gud har lidt opbygget familien igen, altså få dem til at være mere trofast og loyale. Og på side 24, der hører man om Gud slår sin kat ihjel, eller deres kat pusher ihjel, og en kat den symboliserer frihed og uafhængighed, og det kan meget sådan symbolisere med, at Gud han vil have, at familien ikke skal have meget frihed, og han vil bestemme alt selv. Gud er jo et dæknavn for forfatteren Jens Blendstrups far i romanen. Der bliver beskrevet mange af faderens mørke sider. Der opleves blandt andet på side 56 i teksten, at Gud kommer hjem, og han er gnaven og vred. Hvor Gud er presset på alle fronter, det gør Gud irritabel, men endnu værre, der gør Gud ubehagelig. Citatet kan give et indtryk i, at Gud kræver at blive respekteret. Derved virker han ikke som et positivt menneske, i det hans familie og Gert Lillian er rædselsslagne for, når han kommer hjem. I det, at familien er rædselsslagen, gør til, at han får dyb respekt fra familien. Romanen er en selvbiografi, hvor man har mulighed som læser let at relatere til historien, især hvis man indgår eller har indgået i noget med undertrykkelse, kontrollerende eller frygt i sin indre person, som let er ved at relatere til selve teksten og handlingen. Ja, i forhold til Forsvinding til nyeste tid har jeg valgt at sige, at det er en selvbiografisk prosa, i og med at Jens Blendstrup han har selv oplevet de her events eller begivenheder, så derfor har han valgt at blande fiktion og fakta, og han har så valgt at bruge fiktion for at gøre det mere spændende, og så derfor fange læseren på den måde. Og så har vi det globale blik som er udgangspunkt i det realistiske, som vi kan forholde os til, hvor der er fokus på samfundsklasser og enkeltpersoner. Og så er der en opfattelse af prætid, fordi at der ikke er særlig meget god kommunikation, og heller ikke særlig meget kommunikation, som vi kender fra nutiden.
og det er en nøgleroman. Den tager udgangspunkt i virkelige begivenheder og personer. Og så har vi hovedstolen også, som er, at forfatteren tager inspiration fra sit eget liv ind i sin tekst. Ja, og så er det en dobbeltkontrakt i og med, at der er brud mellem fiktion og fakta, fordi at man som læser ikke kan skelne mellem, hvad der er digtet på og hvad der er ægte.